And I love you. Yo, boys. Det er det Halo Infinite-kampagnen. Ham og han har sat fast på det her rumskib i rigtig lang tid. Men selvfølgelig ikke meget længere, fordi der kommer et lille bip-bip. Så nu er der sgu gang i et lille signal, og det er så introen til spillet. This is UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNSC. Og der har vi Master Chief, som er den gut, vi kommer til at spille. Hvis I ikke har spillet Halo før, så det kan godt være, at det giver så meget mening, men jeg synes ikke, man behøver at have spillet de andre Halos for at forstå det her, fordi det er en ny historie. Det er ikke noget, som er super afhængig af, hvad der er sket i forrige. Fordi hvad end der er sket i forrige, det forklarer de sådan rimelig godt. Anyway, han fikser vores armor, og så kommer vi tilbage i live igen. Den her, man har åbenbart været sådan en survival mode, så man har været ude i rummet et godt stykke tid. Og så har han lige fikset os op her. Yes! We're going home! Og så går man bare videre, totalt ligeglad. Man er en total badass i det her spil, sådan virkelig. Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. We lost. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't even know where here is. Og så har vi så fundet ud af, at hele den ring her er blevet overtaget. Man har tabt en krig. No, no, no. Not then. Not again. We need to run. I need a weapon. Weapon? This is all I've got. It's enough. Wait, what? What are you gonna do? Improvise. Close the door. Og så er vi altså bare klar til at give smadrebader. Nu har vi et våben, og det er længe nok. Oh, the main batteries are shut down. Vi er pisse ligeglade, altså. Man hopper bare ud. Og det her, det ser jo bare super pænt ud også. Mega flydende, hvordan man bare cruiser igennem rummet. What can you do on your own? I told you. It's enough. Det var så det ene skud, man havde. Og der samler man en ny magasin op, okay. Og endnu et våben. You work on the batteries. I'll buy us some time. Jeg synes det der, det er super fedt lavet. Lige ud i rummet, og så kommer man så herind, hvor der er tyngdekraft inde på et rumskib. Og så er vi klar til at give smadrebade. Efter den har lært os, hvordan vi scanner. Alright, så her er tingen. Jeg har allerede gennemført spillet. Jeg havde tænkt, at jeg viste noget af open world, i stedet for at vise jer noget af første mission, som I nok har lagt mærke til. Så klipper jeg lige en lille smule i det. Jeg viser jer noget af første mission, og så forklarer jeg bare, hvordan det har været indtil videre. I har grappling hooken. Jeg har allerede snakket om, eller jeg har allerede vist lidt om multiplayeren. Og det her, det er så fedt, at man kan bare gå og samle de der ting op. Det her spil her, ikke? Hvis du kan lide den måde, man slåsser på, så kommer du til at kunne lide spillet. Sådan er det bare, fordi du kommer til at slås en hel del, hvor at virkelig, du går og samler nye våben op hele tiden, osv. osv. Men hvis I har set min video på multiplayeren, så vil I også
så vil I vide nogenlunde, hvordan det er, man slås og sådan noget. Og især hvis I har prøvet multiplayer'en. Som er gratis, by the way. Ja, ham der, han er ikke noget problem. Tag den der! Please, please, please! Fuck! Okay. Og man kommer så til at kunne opgradere sig selv en lille smule. Det er ikke specielt meget, men man kommer til at opgradere sig selv en lille smule mere og mere. Oh, hello. Okay, mangler. Den der needler, jeg synes det er et rimelig sjovt våben, den er. Vi kan godt lide, vi tager den sgu med. Oh, hello. Dem her kommer man også til, man kommer til at samle dem der op flere tusind gange. De er simpelthen bare så gode. Det er derfor, jeg godt kan lide needler. Lige så snart der er en masse... Åh, oh, for satan. En masse skud på... Lige så snart, jeg tror det er 12 nåle. Hvis de sidder fast i en person, så springer de i luften. Og det er for sygt. Det her, det er så fedt. Nå, men jeg, som jeg var ved at sige, jeg har allerede gennemført det, og jeg havde tænkt mig at vise noget ind imellem. Men så før jeg vidste af det, så var det rigtige spil udkommet. Fordi jeg spilte det før tid. Og så havde jeg ikke en mulighed mere for at optage det, hvilket jeg troede, jeg ville have. Så derfor er den her video en dag forsinket, og ikke kun det. Wow! Nå, en dag forsinket, og kommer til at handle her om starten i stedet for, hvor jeg prøver bare at forklare lidt imens om, hvordan det gik. Fordi jeg synes, det er et virkelig badass spil. Hvis I har prøvet multiplayeren, så ved vi, hvad vi er gang i. Multiplayeren er gratis, den burde I virkelig prøve. Jeg synes, multiplayeren er herregrenere. Jeg synes, jeg har haft det virkelig sjovt med multiplayeren. Og de gutter her, når de har deres shield fremme, så er det virkelig bare lige at bruge grappling hooken på dem. Så smider de deres shield til siden. Altid bare til sådan en her med. Jeg dræbte mig selv. Jeg kastede den der lige ind i muren. Tag den her med. Kaster den der over på de der shield-gutter. Jeg regner bare med, at den rammer, og så løber jeg bare. Hallo? Nå. Så ved vi, at der kommer nogen herinde. Skulle jeg selv trykke på knappen? Nej. Sådan. Au. Alright. Så er vi i elevatoren. Og som I kan se, altså, jeg håber, I kender Halo på forhånd, men jeg tror ikke, det gør så meget, hvis I kender Halo på forhånd. Fordi jeg har også spillet en smule Halo. Jeg husker en del af Halo Reach for mange år siden. Men andet end det, så ikke specielt meget Halo. Og alligevel, så synes jeg, at det er et sjovt spil. Ja, det er fint. Dem der, det var bare collectibles. Der er en del collectibles, man kan gå rundt og samle op. Jamen, så bag shieldet. Jeg rusher det en smule, det gør jeg altså, fordi jeg ved, at den her intro er en smule lang. Hvad sker der nu? Nå, for satan. Lige herover. Gik den helt forkerte vej, åbenbart. Zup. Og nogle af de opgraderinger, man får senere, altså hvis I spiller det her, ikke? Opgraderer grappling hooken så meget I kan. Den bliver sindssyg. Den bliver sådan, når man hooker fast i en, så bliver de stunnet, og man kan også gøre sådan, at man hooker fast i dem, og så kan man holde melee inden for at slå et rigtig hårdt slag. Det er også sindssygt nok. Hallo? De her gutter med shield her, så skal man bare spamme nogle håndgranater. Ammo? Skyder eksplosionen noget bagved ham. Grappling hooken, den tilføjer også bare super meget, den gør. Den er super grineren. Au, for helvede. Au. Yep. Og nogle gange, så er det faktisk lidt svært, fordi når man begynder at rush det, når man begynder sådan at overextend, og gå ind i kampe for hurtigt, så dør du. Det gør du.
Fordi lige pludselig, så tror man, man er mega badass, og så finder man ud af, ah, fuck, måske ikke så meget. De der små skiderikker, den jeg lige skød der, ikke? Og de er herregriner. De løber bare rundt og siger alverdens lort, de gør. Pis. Okay, det tror jeg faktisk ikke kommer til at gå så godt for dig. Jeg er lidt langsom. Jeg ved, om jeg kan løbe forbi kombanen her. Hey. Oh. Jeg løb tør for armor, det er ikke så... Jeg har lav HP. Pis. Yes. Ja, nice. Så er det videre. Jeg tror bare, jeg ditcher den der. Håber på, der er lidt... Nej, vi tager sådan en. Nå, der var armor der. Okay, jeg tager den tilbage igen. Den er væk. Vi rykker videre. Stand victorious. Det der, det er så main bad guy. Atriox, hear these words. They will burn. Their brazen defiance will be all but a memory. Alright, så har vi lige et rum af idioter, der skal smadre sig. Men I har nok set, hvad man kan indtil videre, så det bliver vist ikke rigtigt det store problem. Så har vi endt dem der. Og bare roligt, jeg har ikke spillet det så meget, at jeg vidste præcis, de var der. Jeg tænkte bare, der var nogen tæt på. Hey. Flere? Det er en god måde, lige at gøre det en smule lettere for mig derude. Det her våben er jeg ikke specielt vild med. Jeg synes, skuddene flyver alt for langsomt. Au. Overextend. Ah! Yes. Jeg tager den her plasma pistol med i stedet for. Jeg er ikke så vild med plasma riflen. Og den her, den er sådan set. Ej, vi skal have et eller andet alternativ våben. Det der. Den kan jeg godt lide. Den der, den er lidt større, sgu. Den dør vi af. Jamen, ikke skud mig, jeg skal lige have mit shield tilbage. Den der lyd der, det er bare Halo shieldet. Det har altid været den lyd. Please, lad mig tage den her på det her forsøg. Jeg rusher alt for meget ind i den der. Vi har meget at skulle cover. Det her våben synes jeg er en del undervurderet. Jeg kan virkelig godt lide det. Men det bliver ikke brugt specielt meget i multiplayeren. Ved jeg selvfølgelig ikke. Hov for satan. Ved jeg selvfølgelig ikke, om det er noget folk, de kommer til at bruge i singleplayeren, men vi må se. Og singleplayeren af det her spil er ikke gratis. Hov for satan! Jeg vil trykke set for at se, hvor jeg skulle hen. Nå, men singleplayeren er ikke gratis. Den koster de sædvanlige spilpris. Men multiplayeren, den er gratis. Jeg har allerede lagt en video ud på det. Jeg håber, I vil se den, fordi at, der prøver vi multiplayeren ud for første gang, at jeg har spillet Halo i mega mange år. Lockdown requires a hack. Okay. And you can do that. No. New plan. Scuttle the ship. You are going to destroy this ship with us in it? I'm going to die here. Alright. Skal vi ødelægge rumskibet? Nej! Okay, phew. Vi skal nemlig lige passe på, at vi ikke... Lige så snart en shield er væk. Hov for fanden.
sin egen shield er væk, så er det en del svær at overleve, så man skal gerne lige holde øje med sit shield, hvornår at det er noget, eller armor, eller hvad end vi vil kalde det. I'm not done yet. Well, hurry. I can see them. Brutes. The little things. Please. All waiting. Don't let them get me, please. De her, de er simpelthen sko. Sådan. Se, nu skal jeg gerne lige ud, hvad jeg ikke i problemer. Sådan. Granater! Alright, det virkede. Var det hernede, vi manglede den? Ja. Sådan. Kan jeg gøre det, mens der er enemies? Er der overhovedet flere? Det tror jeg ikke. Jeg skal gøre det. Oh, hey, good. A Spartan. No. Yes. Something better. The Master Chief returns. We thought you dead. Tossed into the void. And here you stand. Humans call you their savior. Covenant, demon, the banished, prey. Destroy this craft if you must. It matters not. The banished will hunt you down, pursue you wherever you run. Ja, han er rimelig sur over det. Alrighty, så skal vi ud af det her eksploderende goddamn skib. Det er løgn. Så ikke det lille hul i der. Hey. Goddammit. Goddammit. Okay, nu skal jeg skynde mig lidt, for nu gik jeg fjottet rundt der. Helt lortet går i stykker nu. Oh! Skal jeg skynde mig under den her? Det kan jeg sgu ikke huske. Ah nej, den lukker ikke. Afsted. At de overhovedet har tid til at kæmpe imod mig. Løb, boys, løb! Boink. Ej, jeg troede, jeg så sådan en eksplosionstunde der, den tror jeg gik i stykker. Det har jeg heller ikke lige mærke til. Hvad er det? Elevatoren? Ja. Det, shit! Det er lang tid siden, jeg spillede det her, så... Det er derfor, jeg kan ikke lige huske det hele. Shit. Huske det hele. Okay. Nu skal vi i hvert fald have vores grappling hook klar, så vi ikke falder ned for alt det her. Ja, jeg skal vende mig op. God damn. Det er også et kæmpe stort rumskib, det her. Oh. Det er en rimelig fed sådan cinematic mission, det her. Oh shit! What was that? Oink. He felt bad. Even the banished seemed great. We are running out of time. The batteries charging slowly. Nej. Too close. His. Så faldt jeg ned sammen med den her. Lort. Min grappling hook, den satte heller ikke lige ordentligt fast op. Okay, vi starter lige herfra. Der er nogle tilfælde, hvor hvis man dør, så kan man godt starte forholdsvis langt bagfra. Det kommer an på, hvad du er i gang med. Over. Too close.
Skal jeg herovre? Ja, ja, ja. Jeg føler, at kanten er død hele tiden. Der er en eksplosionstund derovre. Sådan. Så er de alle døde undtagen ham. Jeg havde noget speed på der. Det her, det ser sygt fedt ud. Jeg havde helt glemt, at alt det her, det skete. Det er helt vildt. Og det er hen på den der. Der skal vi hen. Og det er der, man bliver lukket fri i open world. Så man kan tage lidt rundt, hvordan man vil det. Ikke fordi det er en kæmpe bane eller noget, men det er heller ikke en lille bane. Så. Når man kommer derned, det er der, hvor man begynder at skulle knock outposts og sådan noget. Okay, give me a second. I'm coming to get you. Får vi et lille lift af piloten. There we go. Og det er så starten af Halo Infinite. Det var alt, hvad jeg lige ville vise jer. Lige om lidt, så vil man blive lukket fri i open world. Og lige så snart du kommer til open world, så kan du lege rundt i outposts og smadre dem. Lidt ligesom man kan i Far Cry-spil, og man kan opgradere sig selv lidt. Man kan finde nogle collectibles. Man kan egentlig bare tage rundt og hygge lidt. Men generelt set, så synes jeg sgu spillet, det er sjovt. Altså nu har jeg gennemført det, og det var meningen, jeg ville vise jer noget indimellem. Men det stoppede sådan lidt brat op, som jeg ikke havde regnet med. Så derfor så blev jeg nødt til at lave den her video i stedet for, hvor jeg viser jer starten af det. Jeg synes, det er et sjovt spil, så hvis du vil have et sjovt spil, så kan jeg anbefale det. Anyway. Vi ses næste gang. Oh, og der er et super kick-ass soundtrack til det her spil. Det lyder sådan her.